plads, det er bare det, der hurtigt. Jeps, alt er stillet op. Vi er sådan set klar. Hvem tager tid? Så er der kigget. Jeg har en der. Der skal der registreres hurtigt. Det skal registreres. Der er tid. Det gør det bare en hånd. Hvor meget remoulade er der i? Hvem optager det? Meget. Det er der ikke der, der gør. Der skulle gerne være 125 gram remoulade i hver. Er der ikke 500 gram? Det bliver sikkert. Det kan godt være, der er 500 gram. Så er det her. Er de 4 deltagere klar? Ja! Så tæller vi ned på 3. 3, 2, 1, go! Hvorfor er det ikke kommet sådan her? Vi har ikke styr på det. Thomas! Er det færdigt? Trøjen kæmper! Dr. Boogie! Martin, resten i håret! Det er bare... Nej, ikke for nej. Det er Martin. Struggle street! Har vi færdigt? Jeg har været lang tid. Jeg ved ikke, om du har været færdig. Jeg har også været færdig. Jeg har mine igennem med fingre. Jeg vil ikke få mere ud. Hvor er jeg færdig? Hvor er jeg færdig? Er du klar? Jeg er udfordret. Jeg tror, Bøje har trøjen. Det der trøje der. Bøje, du må ikke masken også. Masken i håret! Jo. Jeg har ikke mere. Jeg har masser. Jeg har masser. Det er en topskål. Vi venter. Nej, ikke sådan meget spændende, Martin. Det skal bare på. Ja, der må noget. Altså, overvej lige de andre challenges, der er. Jeg synes, der var valgt, der var to trøjen på det forkerte tidspunkt. Det er virkelig det. Jeg må sige, at opgraderingen med noget. Eller hvor folk der tager med? Nej, det gør man ikke.